Hej og velkommen til vloggen. Det er den sidste dag her på Oslofærgen. Og ja, vi har haft en lidt hård nat igen, mig og Futte. Vi har ikke sovet særlig meget. Jeg knækkede mig sådan 5 gange i nat, fordi jeg var så søsyg. Og så vi stod ret tidligere, fordi vi skal nå at redigere vloggen og sådan noget. Så, men det var en skide hyggelig tur. Fantastisk sted i Oslo. Jeg synes virkelig, at den by har meget at byde på. Den største oplevelse helt klart i går, det var, hvad hedder det, Operaen, som ligger sådan lige ved havnen, når man kommer ved indsejling med DFDS-færgen. Det var virkelig, virkelig flot. Jeg fik nogle virkelig flotte billeder i går. Hvis I kan se vloggen fra i går, så synes jeg lige skal gå ind og se den, for der var virkelig, virkelig nogle fede skud derfra, hvis I spørger mig. Men i dag, der skal vi ind og se Brøndby-kamp faktisk, mig og Futte. Og så skal jeg ellers bare lige hjem til min kat og give ham noget mad og sådan noget. Og så må vi se, hvad der ellers lige skal ske i vloggen, men lad os komme i gang med vloggen. Ja, så fuld mor. Har du det hele, eller hvad? Så er vi klar. Så er vi klar. Bare rykker ved os. Der ligger sgu da lidt flot der. Tjek. Det hele. Der er ikke noget derinde. Deroppe. Nej, nej. Så er god nok. Vi skal. Skal til, hvad hedder det? Skal til Oslo? Ja. Han bor på Grønland, og så tager han lige over Oslo. Ja. Kunne du ikke tjene penge på, hvis du var julemanden, faktisk? Åh, jo. Så kunne du rende rundt ind i magasinet der, så du bare har skægget. Kan du egentlig få fuld skæg? Jeg er ved at få det. Kan du få fuld skæg? Nej. Det er jeg ikke gammel nok til endnu. Vi ses i det, Jol. Ja, vi ses om... det er lang tid siden. Men vi ses jo til Brøndby om nogle timer. Ja. Ja, det er godt, dog. Vi kan simpelthen ikke få nok af hinanden, vi kan ikke. Nej, simpelthen. Så blev jeg færdig med at redigere, og jeg har brugt lige knap 3 timer. Lidt længere tid, end jeg normalvis gør. Jeg bruger typisk omkring 2 timer på at redigere, men jeg synes, der var rigtig, rigtig meget lækker footage fra Oslo, som jeg ret vil kredse ikke så meget for. Og på de her billeder her, der kan I se, der bruger min crane. Det gør, at mit billede er ret stabiliseret. Og kæft, hvor giver det bare mange muligheder. Altså, jeg kan bare virkelig mærke, jeg har bare meget mere lyst til at vlogge, efter jeg har fået den, fordi den bare giver så mange muligheder i forhold til at være kreativ med billeder og sådan nogle ting. Så den er jeg virkelig, virkelig glad for. Hvis man er til sådan noget, så synes jeg, det er alle pengene værd. Den har godt nok kostet 8.000, men jeg ved bare, det er en god investering. Også fordi, at det der tænder mig med YouTube, det er sådan noget her. Det er at lave lækre billeder. Det kommer der i hvert fald en masse mere af. Men 3 timer som sagt, og jeg blev færdig lige til tiden heldigvis. Nu skal jeg faktisk ud til Brøndby-kampen, hvor Futte han holder derude, så jeg vil til at komme afsted. Ja, jeg er blevet månedsspiller jo, så så tak derude, fordi I har stemt på mig. Jeg er virkelig glad for det, og det er jo fantastisk jo. Så er vi på vej hjem fra Brøndby-kamp, og Brøndby de vandt 4-2. Nordsjælland de var sådan lige ved til sidst at komme med i kampen, det var lidt nøjeren, men de lukkede den godt, og Timo Pukki han er i gang igen, så det er super lækkert. Altid hyggeligt, det er ved at være sådan en tradition af mig og Futte, vi tager ind til Brøndby Stadion her om søndagen. Vi har fået sponsoreret billetterne, så
vi kan godt, man kan godt sige, vi er en form for YouTube-ambassadør for Brøndby. Så ja, det er virkelig, virkelig fedt. Og bare sådan hyggeligt at have sådan en afbræk i weekenderne med sådan en tradition, man lige tager til Brøndby-kamp. Altid god stemning derinde. Og så oven i de der billetter der, så har vi også adgang til sådan en buffet gratis, hvor vi kan få lækker mad og sådan noget. Så ja, det er virkelig, virkelig lækkert. Slip op for at lave mad. Det kan jo slet ikke svare sig. Men jeg kan godt mærke stadig, at jeg har en Oslo-tur i kroppen. Jeg er stadig sådan, når jeg går rundt, så jeg sådan, kan jeg mærke, at det sådan, stadig gynger lidt og sådan noget. Futte, han også ligger derhjemme i en koger og sådan noget. Ja. Hvordan var det? Det er sygt nøje, man. Jeg sidder bare stille, og så føler det, som om skærmen den bare hopper frem og tilbage, mand. Sygt nøje. Ja. Så den skal bare hjem og soves ud, og så glæder jeg mig også bare til at komme hjem til min kat Sofus der, og ja, bare hygge med ham og slappe af. Han kan også godt mærke, at han har savnet mit selskab. Han er meget sådan en selskabelig kat, der trænger sådan, eller har brug for meget opmærksomhed og sådan noget, så det er rigtig hyggeligt. Men ja, vi sidder lige her på Helsingør Motorvejen og på vej hjem til mig. Hej baby. Hvad ses vi på tirsdag til tatoveringer i Aarhus? Ja, så må vi se, om jeg også skal have en. Du må have en. Hvad skal du have? Må vi få det at vide? Jeg ved ikke, om jeg skal have en. Du ved ikke, om du skal have en endnu? Ja. Spændende. I må følge med. Vi ses, idiot. Ja, hej hej. Hej idiot. Ja, farvel. Så er der dybvad. Det er altid grineren. Den nye sæson her, det skal man se. Det er legendarisk. Nå, jeg vil runde ned i vloggen. Jeg er sygt træt. Jeg faldt lige i søvn til det der dybvad der. Det har været en rigtig lang weekend. Oplevelsesrig weekend. Rigtig, rigtig hyggeligt i Oslo. Og ja, vi skal jo snart ud og rejse igen. Jeg vil godt vente med at afsløre, hvad det er for et sted, vi skal hen. Men den her næste gang, så bliver det et varmt sted. Og så kommer vi til at lave nogle ret vilde ting. Vi skal også være afsted længere. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Men jeg vil runde vloggen af. Jeg håber, I nød vloggen. Og husk at like og subscribe alt det der. Vi ses. Ha' det godt. Hej.